De er, og nu er det bare et spørgsmål, om der kommer lidt flere af dem, og at fiskene begynder at finde dem. Så skal vi nok få fisk i dag. Indtil videre sidder vi bare og kigger lidt. Og det er delt også dejligt. Hej folkens. Det er torsdag. Og så er vi selvfølgelig så ude at fiske. Jeg har godt nok været på arbejde det meste af i dag. Men nu er det blevet eftermiddag, og så er vi kørt ned til Gudenåen, fordi vi håber meget på, at selvom vejret går nok, og der er lidt meget vand, og det er lidt brunt og sådan nogle ting der, så håber vi meget på, at der her i løbet af eftermiddagen og aften for alvor kommer gang i majflueklækningerne, og så, vi kan fange en bækker eller to, måske endda se en stalling også, det kunne være fedt. Så torsdagsturen i dag er vi taget ud og fisk tørflue i Gudenåen. Det er derovre fra, det er en strømhvirvel. Det er ikke, det er et lyd eller stil rigtigt, men det er det ikke, Stefan. Det tror jeg ikke. Hvad tror du? Jeg håber. Det her, det er simpelthen det mest vidunderlige i verden. Jeg var nummer to, den der. Jeg var lidt mindre end den første, eller noget mindre end den første. Det er eddermame fedt at være herude lige nu. Jeg stod og kiggede på den længe. Plop, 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 som du sikkert også kan se, som I sikkert også kan se i videoen. Og så kastede jeg to gange, og så plop, og så sad den der. Tænk, stå herude. Der er jo nok meget vand. Stå herude midt i et stryg og bare stå og kigge. Bare stå og kigge sådan en hel dag her. Og lige pludselig, så begynder der en fisk at ringe, og så kaster man til den, så fanger man den. Begge ører er en unik fisk. En fantastisk fisk og nogle unikt smukke fisk. De er desværre bare lidt presset, så pas godt på dem, ikke? Det fortjener de sgu. Fantastisk, fantastisk fisk. Ja. Det var dejligt, det der. Det er jo torsdag, så hvis vi laver en film, hvor det hygger er vi, Jørgen? Ja, vi hygger. Det er et meget smukt lille vandløb her. Ja. Står et par mindre fisk og ringer derovre. Langs kanten. Det er rigtig fint. Hvad sætter du på, Jørgen? En telefon, jeg er med til. Okay, det var meget specifikt. Ja. En brun nymfe med en lille... En lille... en tip. Som vinge. Mm. Hvis jeg kan se noget her. En øjne er blevet gamle. Det er en godt at flade. Hvad? Det er en falling. Er den falling? Ja. Det ser jeg. Jeg kan ikke forstå, om det var en falling. Ej, hvor er den fin. Ja, der gør det. Det ser fint. Woohoo! En lille fin stalling. Fedt. Er du klar? Ja. Den skriver. Kan du se det? Den er selv for langt inde. Ja. Den er faktisk også for langt inde. Men det var fedt. Det var fedt. Det er så fedt at fiske tørflue. Den er ikke så stor, men det er en bækker. Det er fint brug i. Hahaha! Der er lavt derude, Fibbe. Du kan stå derude, ikke? Du kan have den ind.
Men vil du prikke den fri? Der er ingen mod herpå. Du skal lige løfte den op. Er det noget? Er det okay, den er de der. Der er 35, så er måske lidt mere. Tog den lige et udløb der? Ja, ja. De er stærke nok, de fisk der. Ja, det er de. Det er fedt. Ja, hvad er det for en invitation, der gav mig der? Ja, det var en CNC-spinder. Ja, så skal jeg have den net, og så får jeg aldrig været. Jeg skal se at rykke her, ikke? Jeg må lige være med til. Det blev lidt sent i går, og derfor glemte jeg sådan set at få lavet en afslutning ud ved vandet på torsdagsturen, så den laver jeg lige her. Det jeg bare lige vil sige her afslutningsvis er, at vi havde rigtig, rigtig god action i går, og det var en fantastisk, fantastisk dag. Jeg kom lidt sent hjem, så jeg er lidt træt her til morgen, men vi havde rigtig god action, og vi fik faktisk også et par virkelig, virkelig fine fisk. Vi er ved at lave et større projekt omkring majflue og danica, så vi har gemt det allerbedste, og det allerbedste, det har Stefan filmet. Og sådan en film om hele vores majfluefiskeri, den kommer snart her på YouTube-kanalen. Så hold dig opdateret og kig med, fordi det her danica-projekt, det bliver rigtig, rigtig godt og rigtig spændende. Og der kommer meget mere og sådan en fuld længde film omkring det. Så tak fordi du kiggede med på torsdagsturen, og ja, knæk og bræk derude.